Når man har været ude hele dagen, så er det rart at komme hjem til et fortelt og en teltvogn, der bare fungerer. Der er masser af plads her i forteltet til at hygge, uanset om det er morgen, middag eller aften. Om aftenen her kan vi jo godt lide at sætte noget hyggelys på og sidde og få os et glas rødvin og sidde og hygge os og snakke sammen hele aften. Det synes vi er rigtig rart. Det er en god ting, at man kommer ind her, man kan lukke helt til. Det er lidt køligt udenfor i øjeblikket, og det blæser lidt, men der har vi altså vores varmeovn. Og da vi har strøm, så er det jo bare at sætte den til, så er der altså hurtigt 20-25 grader inde, og så sidder man bare her og hygger. Vi har som sagt hygget lidt rundt omkring med lidt lyskæder og lidt lys. Det synes vi er rart.